igen. Ja. Nu er det næste dag. Vi Kom skal du. ud til hegn i dag. Ja. Shit. Du skal ikke lade mig i mit hoved. Og det er meget langt til hejerne. Ja. Nej, vi skal længere hen af. Sådan. Kom der. Det er meget langt. Ja. Vi har gjort det i meget lang tid. Der kommer en rød brik, hvis på kortet. Jeg kan se et prik på kortet et sted. Og nej, det er ikke noget. Men jeg kan se noget på kortet, et rødt prik derovre. Nej, det er altså en anden. Ja. Det er en online. Så Der er er en mange lille rød online. brik. Det skal være en lille rød brik. Den lignede det også. Det er bare langt. Man skal bare komme langt Jeg ud. kender mig. Og så skal man bare se efter, at der er en rød brik. Man skal bare blive ved med at køre, indtil der er en rød brik. Ja. Og vi skal lave. Jeg kan lige vente på mig, fordi jeg simpelthen skal lave. Jeg er meget langt væk fra dig. Nu er jeg ikke. Hvornår kommer der en rød brik? Der er jeg ikke. Der er også mange inde. Kommer du, Mathias? Ja. Jeg er tæt på dig. Mamma, jeg er lige siden af dig. Næsten. Hvorfor gør du det? Og det er jo sjovt. Det er overhenter. Hvorfor gider mine ikke køre mere? Det giver min heller ikke. De synker, Ah, når jeg døde. det gjorde jeg også. Hvad fanden? Hvad døde vi? Hvad var det, vi døde af? Det ved jeg ikke. Hvis man trykker trekant, så kan man faktisk smide våbner. Man skal trykke trekant på det, mens man er her. Se. Nu er jeg ikke med. Nå, jeg har den. Ja, man kan faktisk. Nu har jeg endelig fundet ud af, hvordan man smider. Et trekant. Det var faktisk mig, der fandt ud af det. Det var mig, der sagde det til dig. Der er 2 speederbådbejen. 3 bejen og en farve. Hvor er du? Jeg var på stranden et sted. Se, nu kommer han til at brænde. Jeg er slet ikke engang tæt på stranden. Nej, det kan jeg se. Der er 2 folk, der kommer til at brænde. Ah, Hvorfor en strand er du på? den ene, så har han her. Lige her, ja. Lige her. Jeg er helt herhen.
Du er langt væk fra mig. Jeg kommer hen til dig. Jeg flyver hen til hende. Og jeg flyver med en helikopter, så flyver jeg hen til dig. Jeg prøver tid efter, jeg så skyndte dig. Så er det lidt roligt. Hvor blev du imens? Jeg har ikke noget skud. Jeg har kommet bare nævner mine våben til dem. Nej, jeg døde. De ser også asshole til dig. Yes. Asshole. Asshole, Mark. Et asshole. Du er et asshole, Mathias. Nej, det er du. Hvad er du? Ikke sige sådan noget, når vi filmer. Hvad er der heroppe? Det var den. Mark. Lad os blive... Ja, og hvad kan du sige? Ja, bare den der kunne lyse, men det er fordi, der er et lys der. Kør nu. Hvad skal du have den? Og den her. Den skal køre. Jeg sagde, hvor skal du have den? Over til lufthavnen, og så tage en helikopter, og så flyve hen til dig hen. Der er et bræt, der kommer til at brænde, tror jeg. De brænder endnu mere nu. Den er smittet bræt. Fuck, det fløj langt. Bræt. Jeg fandt noget det flaske. Hvad? Nå. Hvor flygter dog din Spade. Det var brutalt. Der er partiet, og man må ikke have det. Det gør også dig. Og jeg bok nok, at jeg er stærkere end jeg, som I kan se. Nå! Og nogle gange er det... Ej, de holder lidt i ilden. Fuck! Fuck! Ja, det er slet ikke noget. Nej, de har vist ikke set bålet. Og hvorfor stille på sit hånd? Hvor stumt er den? Meget. Mathias skal være mere klogere. Please. Det er nok ikke sætte et bål lige der. Ui, flytur. Nå, der mister jeg min flytur. Og lad mig skyde på med det fucking virne. Der kom så.
sådan noget. Nå, det. Så. Hvor holder det sgu? Den er. Han har det nyeste jetfly. Det er et jetfly. Han har det nyeste. Jeg skal passe på. Og i lufthavnen. Lad mig nu være. Fuck det. Du sagde bare fuck dem. De trapper mig. Fuck off, bitch. Oh shit, jeg tager bare. Jeg er så grov nu. Nu tager jeg den her op. Mathias, er du klar til at tage den her op? Ja. Det var lidt svært med sådan en her. Nej, jeg ramte ikke med hårdt. Kom nu. Nu, jeg har brug for jer. Jeg skal smide det hen til Mathias, så han kan køre. Jeg har en bil. Bare kom og finde mig og tage mig, hvis du kan. Jeg vil fange mig. Prøver jeg ikke godt på vognen, så prøver jeg godt på bilen. Åh! Det er fuck, man. Så prøver jeg bare at styre den. Nå, det er ikke det, jeg fast. Okay, for den. Holy mother. Holy motherfucker. Man tager helikopter. Så hurtigt, jeg vil ikke have den her kappebop mere. Yippie. Nu skal kappeboppen ikke leve mere. Jeg skal have med herover heller ikke. Okay. De skyder på mig. Fuck. Fik ham. Fedt en. Kom til lige hvor du er. Nej, nu skal jeg herop. Jeg skal op til det der